En super erfaren sælger, han siger til mig her forleden, på at de sagde, de skulle vente internt, og så sendte jeg slides, og nu venter jeg. Så spørger jeg, jamen, hvad er det præcis, de skal vende, og hvem skal de vende det med, tror du? Sælgeren svarer, det sagde de jo ikke. Jeg nikker, lad os prøve at finde ud af det sammen. Så vi åbner tavlen, og så tager vi fat i et gammelt, men faktisk ret effektivt værktøj. Buying Map. Vi kortlægger, hvem er med i beslutningen? Hvem har vetoret på den her beslutning? Hvem bliver påvirket af løsningen? Og hvem skal stå på mål for det, hvis det går galt? Altså på kundens side. Sælgeren indser, at hun faktisk kun har talt med én kontakt. Så jeg foreslår, at hun ringer tilbage og så siger, prøv for at gøre det lettere for jer at tage den interne snak. Hvem vil du foreslå, at jeg også taler med, så jeg måske forstår hele billedet? Så hun ringer. Hun kommer i kontakt med en intern influencer, som vi vil kalde det, der viser sig faktisk at være modstander. Vi laver en demo igen, den her gang målrettet mod skeptikernes spørgsmål og skeptikernes fokus. 6 uger senere er dealen i hus, og sælgeren siger, at jeg forstår, at nu, når de siger, at de skal vende det internt, så er det faktisk mig, der skal hjælpe dem med at gøre det. Fint. Salgspsykologisk pointe. Når kunden siger, at vi vender det internt, så skal du som sælger selvfølgelig ikke trække dig. Du skal hjælpe dem, guide dem, gøre det nemt for dem, og også for at sælge dig videre og anerkende, at der vil være nogen i virksomheden, som ikke synes, at det her det er fedt. Det er ikke en god løsning. Det er ikke en logisk løsning. Hvis du tør gå ind i den og få de nejer og møde de skeptikere, så kan jeg godt love dig en ting, så gør du. Så er du for det første mega prof og tilhører en lille elite af virkelig topsælgere, som vitterligt gør det her, som jagter skeptikerne. Men de ved, at det er det, der skal til for at få det hele i mål. I moderne virksomheder i B2B-salg, der har vi jo forskellige stakeholders, når vi ligger og laver det her. Tal fra 2012 sagde, at der var 5,6 mennesker med i den købende virksomhed, hvis du solgte noget, som køberen opfattede som dyrt, altså en større investering, risikobetonet for deres drift, og noget, der ville påvirke mange af deres interne medarbejdere. Hvis de 3 faktorer var i spil, så var der 5,6 mennesker med i 2012. Så lavede man den samme undersøgelse i 2022. Der var tallet eksploderet til et sted mellem 12 og 15. Så det jeg jo altid spørger sælgere om, den er fedt med dialogerne. Hvem er vi fat i? Hvor mange er vi fat i? Hvor er de henne i processen? Og prøv at høre, selv i store virksomheder, som jo køber af os, det er ikke altid, at de selv er 100 meter mestre i deres egen købsprocesser. Det skal vi bare hvile i og erkende og hjælpe dem med. Hvorfor? Fordi vi er partnere, vi er rådgivere, vi er ikke bare sælgere. Det er B2B, det er kompleks B2B-salg, som vi kan være til at gå lidt hurtigere. Og vejen derigennem, det går at mappe alle de der processer. Så sådan en buying map der, det kan være guld værd. Så det sidste jeg vil sige, den er, at Aalborg Universitet har lavet en endnu ikke udgivet analyse, så vidt jeg ved, hvor man så har målt det samme tal nu. Så sælger du noget, som er dyrt, risikobetonet, involverer mange mennesker på køberens side, så tallet lige nu, det er 11. Spørg dig selv, hvor mange af dem, du sælger til i den købende virksomhed, er du i dialog med. Og hvis dit tal er 11, og du siger sikkert, det er ikke 11 i mit tilfælde, for jeg taler med 3, jeg ved, de træffer en beslutning. Så bare spørg dig selv, hvorfor du er så særlig lille snowflake der. Det kan jo være, at der er flere bag ved det her, end det du tror. Der var lidt provo, men det skal også til en gang imellem. Kalder det ikke derude.